Få dig en stærkere t-shirt eller hoodie inde på diameter.youtube/merch. Hey allesammen, det er den mandige Jelle her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på Mega. Og bam, i dag sidder vi inde i Roblox, og skal spille Restaurant Tycoon 2, som er i beta. Det koster lige lidt Roblox for at få adgang til det her spil, men det har Jelle nu kastet efter det. Jeg tror, det var det 35 Robux eller sådan et eller andet, det koster. Og vi har jo spillet det første af Restaurant Tycoon-spillene her på kanalen. Meget, meget let, men jeg tænkte, toeren, det er vores spil, det er der, vi er gode. Og hvis du også tror, det er der, vi er gode, ikke? Så giv lige videoen et like, fordi så ved jeg, at du gerne vil se mere af det her. Du er også mere end velkommen til at trykke subscribe til kanalen lige ned under videoen, og tryk på klokken, fordi så kommer der besked lige til dig, når Alien lægger en ny video ud på kanalen. Det første, jeg bliver mødt med her, det er, at Alien Gaming står på skærmen. Og så er der nogen, der giver ham 10 diamanter! Jeg er level 1 kok. Jeg trykker start. Det bliver vildt, det her. IKEA og ikke IKEA. Okay. Så jeg skal bo her med vindmøllerne. Rating 3.0. Er det min, den her, der var? Jeg køber den her. Kan lige have noget mere lyd på Ellens headset? Create new restaurant. Vi kalder den... Den gyldne giffel. Den gyldne giffel! Kan du bare se her? Den gyldne giffel! Det hedder vi. Okay, så vi kan tilføje en manager, hvis vi har lyst til det. Det vælger vi på den. Restaurantdesign. Oh my god, hvad kan vi vælge? Kan jeg vælge noget, der er formet ligesom en ananas? Tænker, den her er meget nice, fordi så kommer der masser af lys ind. Vi kan vælge, hvilken type mad vi kan lide. Der er engelsk. Så er der amerikansk. Skandinavisk. Vi kan lave svenske shirtbøj. Og vi kan være Danmark. Vi kan lave dansk mad. Ved du hvad? Det vil jeg gerne med. Jeg vil gerne... Dansk mad, det vil jeg gerne lave. Den gyldne giffel, dag 1. Okay, de kommer og siger, bord til 2. Ja, så gerne. I kan sidde herover. Men det var så lidt. Velkommen til den gyldne giffel. Sæt jer ned og få noget fod og lige smasken. Hvad skulle det være? Hvad så, champ? Du vil gerne have... Du vil gerne have røget laks. Og du vil gerne have svenske kødboller. Og røget laks. Okay. Eddermame. Vildt det her. Det var overhovedet ikke det, jeg ville lave. Men nu prøver vi alligevel. Så vi skal ned herned. Okay. Swedish meatballs. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Oh my god, hvad sker der, mand? Okay. Vi gør det nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, at vi skal gøre lige nu, men... Vi klikker alt, hvad vi kan. Okay, move. Har vi gjort det? Jeg vil næsten sige, at jeg tror, vi har gjort det. Så går vi smoked salmon. Okay, de skal have begge to samtidig. Klik hurtigt. Okay. Okay, de får lige lidt det her. Yes. Jeg gør det helt vildt godt. Så trykker vi D. Okay, S. S. Jeg har ingen anelse om det er rigtigt, det jeg gør lige nu. Jeg håber bare, det er helt vildt rigtigt, men... Nu prøver vi at se. Move. Okay, så vi bare ryste den. Okay. Er de klar nu, eller hvad? Hvordan serverer vi den? Lad os prøve at se her. Ved du hvad? Jeg køber en kok. Jeg har gjort det. Jeg har købt en kok. De står heroppe. Okay. Oh my god. Okay, hvad er der skulle have den her? Værsgo. Spis dit foder. Sådan der, yes. Og noget til dig, ikke? Jeg skal se, nu tager vi lige bestilling. Og bestilling. Nu skal kokken gå i gang. Hallo, herr kok. Cannot cook yet. Hvorfor kan du ikke det? Hvad skal vi gøre? Okay. Hallo. Options. Nu siger vi til ham. Så går du bare i gang med at lave mad. Og det bliver du rigtig glad for, min ven. Prøv at høre, der er nogen, der sidder og venter på foder. Skal jeg hyre nogle flere, eller hvad? Hvad er mit problem? Waiters, kan jeg hyre dig? Jeg har ikke nok penge til at hyre en ny. Okay, hvad så? Cook? Smuk salmon, ved du hvad? Så laver jeg den ned med mig selv. Nu skal jeg se her. Alien, lynhurtig madlavning. Den klarer jeg. Det skal du slet ikke tænke på. Alien, han laver lynmad her. Lynmad til. Sådan. Så trykker vi her. Dum, vi rører rundt, så er den klaret. Så laver vi lige den næste her. Jeg ved virkelig ikke, hvorfor han ikke kan lave det her, mand.
Klik hurtigt. Jeg klikker så hurtigt, kan man. Slap nu af, mand. Og jeg ryster den musen frem og tilbage, frem og tilbage. Yes, D. Yes, hurtigere. S. Jeg trykker på det hele. Jeg kan bare det hele. Der er slet ikke noget, jeg ikke kan her. Det er sindssygt godt lavet. Ellen Gaming, der. Kom så. Vildere. Hurtigere. Yes, jeg trykker på S. Super. Hurtigt frem og tilbage med musen. Godt. Okay, vil du være så leverer vi lige de her nu. Det er bare så her nu. Jeg har gjort det. Hvad med at collect dishes? Smukt. Jeg har gjort det. Han kan ikke gøre det endnu. Okay, trainee chef. Han skal først se, hvordan man gør. Okay, så han skal se, hvordan Alien Gaming gør. Der fik vi lige 15 cash der. 15 cash i foret. Bam, siger jeg bare. Der er bord til to. Bord til to. Ved du hvad? I kan sidde herovre, ikke? I kan sidde herovre, hvis I kan lide at få beskidte fødder lige altså. Det mener jeg ikke. Hvad skal I have? Skal I have... Skal I have svenske køboller, eller hvad? Skal jeg svenske... ved du hvad? Jeg samler i dem her nu. Dem samler jeg lige. I skal have svenske kødboller begge to, må du være. Det kan jeg sagtens klare. Det kan jeg sagtens klare. Nu skal jeg bare se her. Lad mig æde med svenske kødboller en masse, du. Klik hurtigt. Og så... Klik. De her kødboller, de bliver sindssyge venner. Fuldstændig slukket oven i ruen bliver de her kødboller. Nu skal jeg bare se her. Nu klikker vi igen. Og så kører vi musen frem og tilbage. Godt, er vores kok snart klar? Ja, han er ikke klar endnu. Han er eddermame langsomt til at lære det her. Han ser også lidt fatsvag ud, vil jeg sige. Han ligner en rigtig eld, du. Ja, det må man gerne sige. Altså, jeg er jo en eld, så det er teknisk set, så har jeg ikke gjort noget galt her. Nej. Okay, vi klikker. Så kører vi sådan her, og vi er klar. Han er ikke snart udlært, ved du hvad? Svenske shirtboller. Lige til dit ansigt. Svenske shirtboller lige til dit ansigt, du. Også dit ansigt der. Smuk, så tager vi de her kage. Og vi snart råd til en tjener, men det bliver vi altså glad for. Så du skal lige se Alien Gaming svede over komfuret noget mere, før du ligesom er klar. Kan I godt lide det der shirtboller? Ja, det kan det måske godt. Du elsker stegt kylling? Så bliver det altså svært skuffet her, fordi du kan få shirtboller eller røde laks. Han har også kylling på hovedet. Okay, han, de vil begge to have laks, ved du hvad? Glimrende valg. Alien elsker laks. Han havde bare betalt for det herhjemme. Alt for dyrt at købe fisk her i Danmark. Jeg vil sige, det går godt i Aliens restaurant, fordi ham her... Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde ham. Jeg synes, vi skal give ham et rigtig, rigtig fedt navn. Hvad kunne være et rigtig... Nå, nu går han i gang med at lave noget, eller hvad? Nu ved han, hvad han gør. Men da, han kan lave den næste, ikke? Nu laver jeg lige den her. Nu er jeg så godt i gang, ikke? Men vi skal give ham et rigtig kokkenavn, og hvad kunne det være? Skal vi kalde ham... Boris, vil du lave mad til vores kunder? Fremadrettet, fordi så kan jeg tage mig alt det vigtige. Nemlig at samle monetosene. Sådan der. Husk drikkepenge. Der var ikke så mange drikkepenge der. Så vi har vores level 1 chef her. Han er simpelthen bare knivskarp til det med mad. Vi kan også en tjenerbakke. Tip jars. Oh my god, restaurant name, den har vi kaldt. Det har vi givet den jo, ikke? Okay, I vil gerne have bord til to, må du være over med jer. Jeg skal bare se her. Vores kok, han har lige lært at lave mad. Han er sindssygt dygtig. Ved I, hvad han kan? Han kan putte en frysepizza i mikroovnen. Og ved du, hvad han så kan? Så kan han tage sindssygt mange penge for det. Hold op kniven forkert. Nej, nu holder den rigtig sådan nogenlunde. Simi i hvert fald. Det vi kan nu, nu kan vi rent faktisk få en waiter ansat for 200. Sådan. Fordi så kan de nemlig bare gøre det hele selv, så kan jeg bare stå og lave ingenting jo. Sindssygt godt. En waiter står derude, han... Kom så! Hvorfor har du en kokkehat på? Du leverer maden til dem, okay. Kan du også få dem hen til bordet? Sådan. Det er happy hour. Okay. Fedt, mand. Så vi har en tjener, og vi har en chef, kan vi? Der var noget med, vi kunne... Lad os lige se. Jeg er ikke tilfreds med udseendet på ham mere, fordi han skal i hvert fald ikke have en kokkehat på. Det må gerne være en kvinde, ja. Det kan vi godt lide. Jeg vil gerne have fjernet hatten, men det kan jeg altså ikke. Sådan her. Vi kalder dig Kirsten og Boris. Boris, skal vi også prøve at lave dig om? Lad os prøve at se. Du er 97% glad, med dig med, når jeg sørger for, at du får et nyt ansigt her, ikke? Så bliver du sindssygt glad. Sådan der ser Boris altså ud. Boris, han er en flot fyr. Det kan man ikke tage frem. Han har dejligt langt hår. Og det kan altså smages i de svenske shirtboller.
Okay, mens de har styr på det der, så kan vi jo gå over og kigge i IKEA og se, om der er nogle ting derovre, som vi godt kunne tænke os. Det ved man jo ikke, om der er. Jeg måske være i min restaurant for at bygge. Her, der kan jeg købe. Jeg har 3 ud af 4 dishes unlocked. Den sidste har jeg ikke. Vi kan lave en cinnamon roll. Okay, claim. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg har lavet lige nu. Kan claim et eller andet. Dag 2. Det bliver jeg så glad for. Jeg ved ikke, om vi har råd til vores... til dem, vi har hyret sådan. Det ved jeg ikke, men nu prøver vi at gå ind her og se. Åh, vi kan få alle mulige fede ting, mand! Men jeg tror ikke, vi har råd til nogen af dem. Hvad koster den der? 170 monetas. Det har vi altså ikke råd til. Det var bare lige lov at sige. Det har vi altså ikke råd til. Tycoon teleport. Nå, du kan ikke samle penge sammen, eller hvad? Det er også okay, fordi... Hvad var det, vi kaldte dig? Var det Gudrun? Aner det ikke. Kirsten! Det var Kirsten, du hed. Kirsten har ikke været her længe nok. Hun må ikke håndtere pengene, og sådan er det bare. Kan vi købe ting? Nå, det er andre ting, vi kan købe. Bare lige se. Kunne vi købe et bord mere? Det ville være ret fedt. Der har vi en bra. Hvad er det? En lunchbox. Oh, fishcakes! Oh, vi har lært at lave nogle nye ting, ser det ud til. Var det helt vildt fedt, mand. Kan vi exit build mode? Jeg vil bare købe nogle nye ting. Der er den her... Hvad er det, hedder? Kirsten! Nu går du lige over og siger, nej, hør, hov, skal jeg lave dig et stykke med shirtballer? Så siger jeg, det er fedt, det er fedt. Teleport til IKEA, okay. Jeg skal finde ud af, hvad det billige bord koster. 50, et lille spisebord. 50 monetas. Hvad med en stol? Hvad koster en stol? 30. Jeg bliver jo ruineret. Det er jo røveri ved højlys dag, det der. Find andet med, jamen ikke i det der. Jesus Christ, mand. Hvordan skal jeg nogensinde få råd til det? Det er jo sindssygt dyrt at drive den her restaurant. Prøv at bruges. Hvis du lige smider lidt ekstra hår ned i købbollerne, så... Okay, ro på. Så meget skal der måske heller ikke ned. Så meget hår skal der måske heller ikke ned. Men hvis du lige gør det lidt, ikke, så kan det være, at vi får ekstra... Hvad er det der, du hakker der? Hvad er det der? Boris, hvad er det der? Vil jeg vide det? Hvad har de bestilt? Laks og kødboller. Okay. Du ved, hvad du laver, ser det ud til. Så vi har alt muligt krimskrams dernede. Fedt nok, ved du hvad? Det skal vi ikke klage over. Vi skal sådan set bare lige skrave nogle penge sammen, så vi kan få et bord mere. Tjenerbakken lader dig bære flere plader på en gang. Mener de tallerkener? Hvad er det for nogle plader, de skal bære? Jeg er lidt bange for at lade Kirsten gå med for mange plader, når jeg ikke ved, hvad det er for nogle plader. Og Boris, han ligner ikke ligefrem typen, der skal have for mange plader. Han har vist ikke så mange plader mellem ørerne. Oh yeah, Boris. Mere af det der nede i. Mere af det der nede i, min mand. Ah ja. Hak det der stykke uidentificerbare kød. Det vil altså... Oh, cash. Jeg tror, vi går over i IKEA og køber nogle flere ting nu. Du venter på fishcakes. Okay, det bliver jeg altså glad for. Kirsten, jeg vil bare lige sige, normalt så sørger man for, at bordet får deres mad på samme tid. Ikke det der med, at de skal vente. Så okay, nu er jeg så tæt på, så nu teleporterer jeg bare. Så det vi skal have det der bord, ikke? Køb. Så kunne vi godt købe en af dem her til 30. Så har vi rent faktisk, så har vi lidt råd til at sætte nogle flere herinde, ikke? Så kan vi have flere gæster herinde, så kan vi tjene flere monetas. Lille spisebord. Kan vi sætte der. Og en konfitær. Snart har vi råd til en mere, ikke? Men så er der en, der kan sidde og spise alene her. Det bliver vedkommende også glad for. Ikke? Jeg ved ikke, om det gør. Men det håber vi i hvert fald. Det vil være fint, mand. Vi har rent faktisk råd til en stol mere. Ved du hvad? Jeg smutter der lige over i IKEA og køber mig en bad stol, da. Der. Bum. Så kører vi, mand. Åh, ja. Sådan. Ind med jer. Bord til to. Kirsten, kan du lige sætte dem ved det bord der? Det bliver de altså glade for, ikke? Det bliver de altså så glade for. Og så husk drikkepengene til pappa herovre, så bliver han glad. Kan vi bruge de her diamanter til et eller andet? Lad os prøve at se. Unlock. Vi har nogle billetter her. Vi kan købe Russian food. Nej, og German food og British food. Skal vi ikke have noget tysk mad? Men vi køber noget tysk mad, ikke? Det bliver jeg altså glad for. Vi har købt noget tysk mad. Hvad vil de så have? Fordi jeg har bratwurst med sauerkraut. Jeg ved ikke, om vi vil have. Find dem ud af. Er det, vi vil have? 18 kasse. 16 kasse. Det var lige til mig. Husk her.
har vi underholdning på bordene. Alien Gaming danser på bordene med dig. Hvad så? Super Lukas kunne tænke dig at spise et stykke med chatbola. Og ekstra skidt for gulvet. Bliver jeg så glad for, mand. Bliver jeg så glad for. 8 cash. Det er slet ikke nok cash. Kan jeg virkelig ikke bruge de diamanter til eller andet? Nu må jeg lige se. Kan jeg tjenerbakken købe? Jeg ved, jeg ikke har råd til den, men kan jeg veksle nogle af mine ting om til de der monitors der? Det ville være mega fedt, hvis jeg kunne det. Upgrades. Music type. Kan jeg vælge sådan noget? Det ved jeg slet ikke noget om. Jeg vil bare gerne have nogle flere monitors, men det skal jeg åbenbart ikke have, eller hvad? Ham her, han har bestilt bratwurst. Ved du hvad, det bliver jeg altså mega glad for. Kan vi unlock nogle flere dishes her? Jeg ved ikke lige. Pretzels. Jeg ved ikke, altså, men der er rigtig, rigtig mange lækre ting herinde, altså. Jeg er sikker på, at sådan en god bratwurst der, dem der han er altså glad for. Smoked salmon, hvem har bestilt den? Ja, du. Så leverer jeg den lige, selvom jeg har sagt, at man selvfølgelig skal give tingene samtidig. Men lige nu, der er det happy hour, det gælder om at få tingene så hurtigt ud. Jeg samler dem der. Dips. Jeg tog dem. Kirsten, du skal være hurtigere. Vi har fået en bronzemadkasse. Og 10 diamonds, som jeg ikke ved, hvad vi skal bruge til overhovedet. Det bliver for sent. Cash til Alien Gaming. Sådan der. Baby. Så, hvad har vi så mere? Lad os prøve at se. Der er herovre. Den der kan vi lige tage. Åbner vi lige. Kan vi få noget sindssygt? Vi har nu fået spatzelpasta. Okay. Og vi har fået en ticket. Det betyder, at vi kan købe en ny menu. Lad os prøve at se. Så åbner vi russisk mad. Skal vi ikke have noget russisk mad? Ved du hvad? Vi tager noget russisk mad på menuen. Det er vi glade for. Ikke altså? Hvorfor skulle vi ikke blive glade for det, altså? Hallo? Jesus Christ, mand. Vores chef er blevet level 2. Jeg ved ikke, kan vi gøre noget med ham så? Lad os prøve at se. Options. Han er ikke så happy. Jeg ved ikke. Boost happiness kan vi få snart. Jeg ved ikke, hvordan vi booster hans happiness. Det er meget... Jeg ved ikke rigtig, hvad man gør. Må jeg indrømme. Det vi kan gøre... Vi kan ansætte en kok mere, men det giver ikke så meget mening, kan man sige. Boris er ikke 100% glad for at være her. Og det er jo selvfølgelig brandærgerligt. Fordi han er jo ham, der skal lave helt vildt meget mad til os jo. Det er jo ret vigtigt, at han er glad. Jeg ved ikke rigtigt, Boris, hvis jeg nu lige står i den skål der, bliver du så glad? Virker ikke sådan. Okay. Hvorfor kan du ikke samle cash op? Men vi kan jo... Hvor var det, vi kunne... Det var ikke der. Det var en af dem, hvor vi kunne opgradere. Var det her? Var det der? Tjenerbakker. Lad os gøre det. Så nu kan vores tjener altså gøre flere ting på en gang, ser det ud til. Muligvis gå med 2 plader. Så kan man godt sige, hvem har bestilt 2 plader? Det var der ikke nogen, der havde. Hvad siger Lukas? Jeg står lige herude. Jeg har lavet rigtig mange ting. Hvad så, Lukas, mand? Det er min restaurant, Lukas. Og der er folk, der bestiller bratwurst herinde. Det er jeg altså glad for. Og vi kan købe sådan en auto-collect money for 125 robux. Det køber jeg da lige. Fordi så kan jeg da simpelthen rende rundt og lave alt muligt andet. Det er også åndssvagt, at jeg skal samle mine penge op. Altså, det er dumt. Hvad kan vi få her? Jeg leder... undskyld. Jeg ved ikke, hvad du hedder. Vi kalder dig Kælk. Kælk, ved du, hvad der kan gøre min kok... Ikke min... min kok. Boris glad. Kælk, ved du, hvad det er? Har du noget, der kan gøre ham glad? Fordi jeg skal bruge et eller andet, altså. Jeg skal bruge... Tror jeg, at jeg har et akvarie? Hvad koster et akvarie? 120 bobs. Hvad med sådan en der? Ultra statue, måske. Eller en dragestatue, måske. Hvad med den her sådan pøle? Er det en busk? Jeg har så aldrig gættet. Ja, det er jo selvfølgelig... det er lidt cray-cray, det her. Prøv lige at gå tilbage og så se, om der ligger nogle penge på bordene. Der ligger penge på bordene. Jeg har sagt, det skal samles sammen for filen, dusk. Kirsten! Hvad vil du have? En blini pancake? Det bliver jeg så glad for. Det er den bakke der, vi har købt. Ej, Kirsten, du ser godt ud med den bakke der. Ham derovre, han elsker godt nok det der, hva'? Jesus Christ, mand. Det kan han godt lide, hva'? Så vi har de her monesers herovre. De bliver ikke samlet automatisk sammen. Jo, der blev de faktisk samlet sammen der. Sindssygt nice. Så behøver jeg ingenting lave. Men det du kan lave, det er, at du kan like videoen og skrive. Det er sindssygt lækkert, Ellen. Det vil se meget mere af, og så kan det være, der kommer meget mere. Ellers, tak for at du så med. Vi ses. Hej.